10.000 helt almindelige danskere er som lægdommere med til at dømme i straffesager, hvor der kan dømmes fængselsstraf, og du kan blive en af dem. Lægdommernes synspunkter vejer lige så tungt som de juridiske dommeres. Man kan blive udpeget til hvervet som lægdommer for 4 år ad gangen og fungere i de enkelte straffesager som domsmand eller nævning. På den måde skiftes de danske statsborgere til den alvorlige opgave, det er at være med til at dømme andre. Du kan blive lægdommer, og dermed sikre domstolene en folkelig forankring. Kontakt din kommune eller læs mere på domstol.dk/lægdommer.